Torsdag, gratis shaker. Skole. Hvad fanden går I byen om torsdag? Vi skal jo i skole. 4 shaker for nogen. Ja. Du synes, det er mere tydeligt, tror jeg. 4 shaker for 100 kroner, det var pisse dyrt. 4 shaker for en hund, det er fandme dejligt. Det er billigere at købe en flaske slavevodka ned fra Netto. Der er gratis entré. Total penge i kassen. Total herredårlig idé. Hvad laver du? Jeg prøver at finde en rigtig vinkel til et billede til lørdag. Hvorfor så mange bedre? Jeg skal finde en rigtig vinkel, jo. Du synes jo tykke bold. Men så fuck dig, altså. Hvorfor skyder vi ikke bare en video? Det kan vi også godt. Fordi det der hjælper i hvert fald ikke. Det er blevet lørdag. Barn fylder 1 år. Det her det er sindssygt lækkert. Vores 1-års fødselsdag bliver fejret med jer, vores fantastiske stamgæster. Det vil jeg give en lille lækker ting til. For kun sølle 50 kroner kan I få fri Tuborg og fri champagne i den første time. Det bliver så sindssygt vådt, at jeg tror, jeg skal svæve på gulvet flere gange i løbet af natten. Jeg kommer og fejrer det med jer. Jeg bliver måske en lille smule fuld bag varen, men vi ses, gør vi ikke? Hvor vi har glemt at lave noget til fredag. Jeg kan ikke komme med alle de der. Den gyldne stol. Hvad er det? Du kommer, gæsterne kommer klokken 23 til 12 og smider deres navn i en hat. Sådan. Ligesom den her. Hvad hvis man er pisse blind? Det gør ingen forskel, du kan sagtens skrive dit navn, forhåbentlig. Eller få nogen til det. Så smider du dit navn i en hat, og så fra klokken 12 til klokken 3, der trækker vi heldige vindere, der kommer op og sidde foran baren i et par afspædede stole. Så er der bare fri bar i rings, indtil du letter røven fra stolen. Og så trækker vi nogle nye vindere. Hvad er det fedt? Det er pissefedt. Max fri sprit. Er det vi gør? Det kan vi sgu da godt. Stærkt. Fuck!